Hej. Hey, what is up, guys? This is Nej, det er det ikke. Det er bare chicken. Og inden vi kom herind, så vi en YouTuber. Og så, Ja, det er lige meget. Han er på videoen. så stalkede vi ham nærmest, og så tog vi et billede uden han vidste det. Og sådan er det. Vi fotobomber. Fordi vi er rigtig. Men nu skal vi gå hen til den der glastingning. Glas? Jo, okay, så går vi den. Og hvis det ikke er, vi snakker om, så er det sådan en meget, meget lille, bitte glastingling. Ja, sådan en sjov ting på banen, så man kan prøve at ramme. Ja, og vi spiller MCSG. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er I bare dumme i hovedet. Fordi det er den, ligesom, vi har spillet det ligesom den første bane, der kom. Og hvis vi har spillet det lige siden det var baby. Og husk at smack that like button, hvis I enjoy. Og skriv nede i kommentarerne, hvad I ikke kunne lide ved den, og så skal vi nok lade det næste gang. Ja. Nå, du følger bare efter mig, ikke også? Jo. Jeg er den bedste MCSK-spiller i hele verden. Og det dejlige er, at MCSG, de har fået fikset, at hvis du var nede i intetheden, så går du tilbage til spawn, fordi en gang, der skulle du vente til spillet begyndte. Og det var ret noget. Det var noget lort. Hey, skal vi ikke spille Holiday Resort? Nej. Hvorfor er det nu? Hvad kan vi spille? Moonbase. Jeg kan lide Moonbase. Jeg kan se jeg hader den. Nå, jeg kan se mørke. Ja. Vi begynder snart. Jeg kan faktisk ikke se mørke. Den er god. Hvor er du, Jason? Dem der med brillerne, ikke også? Dem skal vi tage dig jagt på. Jason, hvor er du? Jason, hvor er du? Man. Jason? I'm scared. Bare løbe hen derovre. Til midten. Ja. Og jeg ser dig. Jeg ser ikke dig. Men det er lige meget. Og jeg fik en fuck, man. Fuck, det bliver irriterende. Jeg kunne godt se dig alligevel. Kom, lad os gå den her vej. Er du bag mig? Nej, okay, jeg går bag dig nu. Hvor er du? Hvor er du hen? Jeg er her. Jeg har lige set dig. Løb mig. Kom så. Jeg er lige ude. Hvad er det mig? Nå, du er bag mig. Og du fik svært. Og så kommer jeg skal lige tage. Du løber bare den forkerte vej, den røde på dig. Og det er ikke godt. Ikke dø. Og det er dig. Og jeg har stinktvær til dem. Fedt. Må jeg lige være med? Hvor er du? Jeg vil du tage den her kiste? Nej. Må jeg lige være med? Ja. Okay, her. Tak. Okay, klar. Skal du? Er der noget ved den her bil? Nej. Det er der ikke meget. Tro mig. Det er på skærmen. Okay, her er en tier 2. Der er en hernede. Jeg kan se den navn. Ja, det er lige meget. Vi skal tage den der tier 2. Hvorfor blev det ikke? Nå. Ikke dø, okay? Nej, Jason, der er efterhånden hørt. Please, ikke dø, nogen. Ikke dø, jeg gider ikke. Jeg mener, der er en oppe på taget. Og jeg kan se en der kommer. Han er god. Jeg kommer. Nej, det er ikke, han er bøde. Okay. Jason, jeg kunne lige op på taget, som der er nogle kister, det burde der være. Og der er 2 mennesker tæt på. Ja. Er der ikke nogen kister heroppe? Jo. Jeg går heroppe nu. Jeg ser dem. Jeg kan se en. Jeg kan se en navn. Ja, og en 22, tier 20. Godt. Hvad var det i? Hvad så? Stakler. Kan jeg ikke få noget armor? Jo, du kan. Kom. Jeg tror, der er 2 i nærheden af mig. Der er en med briller. En af de der brillemennesker. Hop ned fra ham. Hop ned. Kom her. Så der. Skynd dig. Der er nogen nede under jorden. Okay. Nej, det er lige meget. Den er mig her. Jeg har ikke så meget liv. Shit, den er mig. Løb. Hvor let er trick? Du kan bare spamme på eller trykknappen, eller hoppeknappen.
Jeg skal spise. Det er jeg ikke. Spise. Sådan der. Åh. Ja. Okay, den her vej. Den her, der var en kiste heroppe. Har du spillet med den før? Ja. Der er vist en 10-20 omkring. Har du en bue? No. Hvor du lyst til at snakke om det? Okay, der er hjælp herfra. Okay. Er det virkelig på mig? Ja, der er en bue. Så øver jeg mig mere på fischen også. Jeg tror, der er en herovre. Ja. Jeg ved ikke, der burde der er en her. Jeg fandt den Der burde være en 20 i træerne. Tænker det er jo i den der bygning. Ja. Jeg mener, er der ikke noget med, der er nogle kister? Der er et hus herinde. Ja, det går du i. Og der er en kiste her. Tager du den, så går jeg herud. Ja. Den er godt. Og der har været folk her. Jason, jeg ved, hvordan tier 2 kom. Ja. Det er mig med huset. Kom, jeg tror ikke, den er blevet taget, fordi de plejer ikke at tage den. Kom. Er du også her? Ja. Jeg plejer nemlig at være en heroppe. Jeg kan finde om mig. Nå ja, der er en tier 20 deroppe, ja. Ja, men, og den plejer ikke at blive taget. Vi gik jo væk fra den normale rute, vi plejer at tage. Ja, der er tier 20. Den der. Fuck, de har været her. Jeg tror ikke... Kom op, jeg er oppe i det der... sådan noget. Ja, der har været kamp her. Jeg kan se, der er biler. Awesome, de er ikke blevet taget. Jeg har en fiskestang. Jeg har et iron ingot. Jeg kan se en med guld. Jeg kan se en med guldrustninger nu. Lyserød wooden axes. Hvor er han? Ham den med... Yay, 2 Hvor er ham den med guldrustning? Han er langt væk. Okay, så tager du bare rustningen. Nu har holdt den der nede, og så bare tage den ud til mig. Lige mig. Okay, jeg tror, den vender det her. Det går fedt, hvis vi gør. Ja, men folk har diamond sword og sådan noget. Og sådan noget. Lige mig. And stuff like that. Og bare så I ved det, hvis vi lyder som sådan nogle fucking tabere, så er det ikke vores skyld. Min stemme den er rigtig lys, og det har jeg arbejdet med rigtig lang tid. Og min den er rigtig mørk, synes jeg selv. Hvor er du, Jason? Jeg er oppe i den der bygning. Okay. Jeg kan også se det på den. Jeg er... Ja, okay. Hvor er jeg? Ja, jeg ved ikke, hvor det er. Jeg ved godt, hvis du er ligesom 2 år i brede ting længe, så skal du holde gang-knappen inden til ligesom sådan her kig. Jeg ved det godt. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Der er jeg også. Ja. Har du været herovre? Bare gå ned. Just do it. Jeg ved, hvordan en 23 til. Jamen, jeg tror, Bare hop ned derfra, jeg kan godt se dig. Jeg er hernede. Bare hop ned. Bare hop ned. Ud ved skiltet. Bare hop op. Og bare hop ud der ved skiltet. Ja, Jason her. Jeg er her. Hvor er du? Her, Jason. Jeg er ikke en hund. Ja, her. Kom her. Jeg ved, hvordan tager du. Jeg har nemlig også spillet den her bane. 24. Flot. Det er forkert. Shit. Jeg kan se en mand. Hvor? Nej. Hvor er det her? Du kan godt stå stille, fordi jeg skal gøre noget nu. Men nu vi skal lige herover, så kan jeg stå stille. Okay. Okay. 2 sekunder. Så må stille. Jeg siger 2 sekunder. Der kommer 2. Løb. Hvor? Ja, der kommer 3. Nak dem.
Kælden. Der har vi brillerne. Løb nu, bare løb. Okay. Shit. Jeg tager ham. Nej. Shit. Og løb der. Og vi tager ham. Og de kæmper. Jeg troede, de var med hinanden. Clean up crew. Boost me. Vi tager ham bare. Og sådan er det. Jeg booster dig. Ikke med dit sværd. Kom, jeg vil gerne nakke ham. Ja, men jeg vil også gerne nakke ham. Slå mig. Jeg skal lige æde. Jeg tager ham, når han kommer. Han slår mig. Hvorfor gør han? Jeg går videre. Jeg slipper ikke fra mig, når min kar her. Jeg stopper ikke med at forstyrre dig. Engård, du løber, og så når du spiser, så løber jeg, og når jeg skal spise, så løber du, okay? Ja, jeg ser, om jeg kan nå ind ham lidt. Han er på vej til sporten. Jeg har spillet den her bane mega meget, og man kan ud og ind. Det synes jeg, er vildt. Han prøver at nakke mig. Han prøver at nakke mig. Oh my god, ja. Og hvis I ikke ved, hvad vi snakker om, så var vi nogen, der elskede simpelthen en lyst op. Shit, han går til spawn. Ja, men vi dræber ham, og sådan er det. Okay, han er god. Han er rigtig god, ham der. Au, hvad laver du, mand? Han er spændende. Fed. Seriøst, hvor er han irriterende, mand? Ja, Virkelig, han er pisse irriterende. Bøssekage. Ja, no. Og han kan lave alt muligt. Han kan. Det er derfor, du flygter. Jeg kan se en anden. Ja, og Pas på. bare følge efter ham, Nora. Kom her. Ja. Okay. Godt. Nak ham. Bare væk. Okay. Har du ham? Kom og træng. Er du lige ved mig? Nej, flygt. Flygt eller Vi tager dem senere. Flygt, der kommer 2. Er det der? Gå til spawn. Vi beskytter spawn. Ingen på spawn. Shit. Nå, det er dig. Er der en der? Er det Ja, dig? der er ingen spawn, Nak. Kom, vi tager ham. Jeg ved ikke. Vi bliver ved spawn. Ja, jeg skal bare lige have noget. Vi er til stak 2, hvad er det? Jeg er 4. Du er blind. Ja, jeg er fænding. Hvordan kommer jeg ind? Hvor mange biler har du? 0. Men jeg har en fest der. Okay, de kæmper. GG! Nu har jeg beskyttet spawn. Beskyttet spawn, Nora. Er de eneste to tilbage? Så, der er mange tilbage. Shit, though. Vi har spawn, og sådan er det. Ja. Der kommer flere. Ja, de ligner. Der kommer nu der er 3. Det er skide lige meget. Der er 3-4 i området nu. De får ikke spawn. Okay, Tag ham derovre. Jeg tager det. Nej, Nora, please. Ellers så dør du. Betvivler du dog mine evner? Ja. Der kommer også en den her vej fra, Nora. Fuck, jeg er bange. Pas på. Pas på Golden Knight, han kommer. Ja, og sådan er det. Pas på. Shit, though. Shit. Nå, bliv ved spawn. Så kommer så dør det. Jeg nakker ham der, jeg får ham lige til at løbe det. Yeah! Var det at flygte lidt? Det var ikke det. Var det hacks? Må tage hans udstyr på. Skal man lige have et hjemmesvær. Og sådan er det. Og vi tager ham her. Og det er nemlig gerne væk. Flygt nu. Lad være med at nakke ham. Shit. Flygt. Ja, jeg flygter. Så hjælp mig. Hjælp. Ja. Godt. Shit.
Jeg skal se noget mere. Det her, det gør GG. Jason, øj, fuck! Hjælp, han er syg nu. Ja, men jeg har brug for at spise. Du spis. Shit, du er nødt til at hjælpe mig. Han skal med på piller mig. Og det er ikke godt. Skal vi æde? Nu er jeg kommet tilbage til spawn. Jeg er sådan der. Kom tilbage til spawn. Ja, jeg er her nu. Halløj. Halløj. Jeg har en lighter, så vi kan brænde det. Beskyt. Jeg skal lige brænde det. Sådan der. Sådan så får det ikke. Det brænder i tunen. Ja, jeg sætter mig lige i respekt. Hvor ikke jeg er klar. Jeg skal bare lidt efter ham som respekt. Okay. Pas på. Nå. Hvor? Shit, beskyt. Du gør? Ja, jeg beskytter. Pas på, jeg kommer godt bag dig. Pas på, de bue. Ja. Det er så skræmmende, jeg kan se en creeper derovre i skoven. Ham der, han gør rigtig klar til at finde den til livet, ikke? Det er pisse skræmmende. Hvor han sætter ind til dig. Så han har allerede gjort det. Kom, vi skal bare med. Det går så godt. Jeg dør ikke. Just take it easy. Åh, shit. Løb. Bare løb væk fra spawn. Vi har fået det, vi skal have. Og du vælger at kæmpe. Spartan. Vi skal bare have noget med, så jeg kan Spartar. Spartar. Hvor mange er vi tilbage? Og vi kunne med 5 tilbage. Ja. GG. Har du et jern? Har du diamond? Ja. Shit though. Shit-do. We're gonna win. Løb. Og bare lige så ved det er Jason. Bare lige så ved det er Jason, der er mega hacks det her. Og jeg er bare aldrig. Hvad sagde du? Jason er hacks. Hvad? Han ved virkelig, hvordan man laver spillet. Han er dum. Nu er flygt. Han siger, du har killer-aura. Og hun er op. Hjælp spawn. Og sådan er det. Ej, nak ham. Hvis vi Hvorfor? nakker ham, så kommer der en ny game. Jeg smider lige lort i A1. Skal vi have sådan en diamond, Ja, jeg har ikke noget diamond sword, det kunne jeg godt tænke mig. og jeg har nogle diamant. Så kan jeg lave det. Nej, det er svært. Hey, vil du have en skov i stedet for? Diamantskov. Jeg laver en iron økse til mig selv. Vil du også have en? Som en achievement? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke har lyst. Kom nu, vi iron axe holdet. Jeg har nogle. Du kan godt have dit jerntør samtidig. Vi kan bare vise det, hvad vi har. Ja, så vi har sådan en achievement. Jeg har også en. Det er sådan, jeg slukker lige, så det er af, så der er nogen, der ikke kan trykke i det. Ja. Og jeg lægger lidt. Okay. Det kommer nogle gange op på internet. Den siger, så lykke du har vundet, du er 1 million, bla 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 bla, så kan jeg ikke noget andet. Ikke gratis. Fuck, jeg lægger lige nu. Undskyld, dejlige seere, hvis det er et rigtig langt game. Det betyder ikke, hvornår du recorder stadig også. Ja. Og jeg lægger helt vildt. Fuck noget lort, og det er dig, der recorder. Ja. Shit. Det er nok fordi, jeg recorder. Ja. Irriterende. Så jeg prøver at stå lidt stille. Okay, bare beskyt mig. Min prins. På løn, jeg ser lige kan hvad hedder det, indstilling. Jeg ser lige, om jeg kan slå noget fra synsspil. Bare beskyt mig. Så det er 6 chunks. Højeste framerate. 4 eller 90 eller noget.
Alle er bange for os. Jeg tror det fik mig lidt FPS. Bare vent lidt. Du skal ikke logge ud, mens vi recorder. Ja. Eller man kan sige, mens det har recordet her. Du kan også downloade sådan et redigeringsprogram, så kan du bare redigere det ud. Nå. Så kan du bare redigere det der ud. Hvor mange filer er det? Tjek. Jeg er bare fucking lav på FPS. Ja. Det er pisse. Det må jeg altid virkelig undskylde, hvis det er boller i jeres øjne. Det er bare det, at bare lade være med at se, så begynder den igen. Ja, jeg tror jeg er back on track, sådan cirka. Ja, jeg er back on track. Nej, det er også slet ikke. Det er irriterende. Det var ikke min venner. Jeg går lige ud og leder efter mennesker. Ikke gå blankt væk. Ja, han vil til. Så, deathmatch. Okay, så skal du bare beskytte mig. Og sådan er det. Du skal dø, mor. Nej, du skal bare beskytte mig. Kan du godt bevæge dig? Ja. Okay, cool. Jeg tror... Ja, det er tilbage. Okay. Det er nogenlunde tilbage. Måske kan det være, fordi du har alt på fancy. Har du det? Jamen, indstillinger, hvor ser du det? Er det resource pack? Nej. Okay, er det klar? Nej, færdig. Kom nu. Hvad fuck sker der? Færdig. Sådan der. Okay, er det klar? Det er deathmatch. Om 3. Hey, mor. Ja! Vil du have guldæben? Det er nogenlunde. Tæl. Godt. Og så spis det. Lige for et deathmatch. Okay. Jeg ved det bare. Okay, mor. Du skal bare beskytte mig. Ham kan vi da godt nakke. Hvor er han? Okay. Ja. Det går godt faktisk. Jeg lægger ikke! Woo! Jeg vil have killet. Og sådan er det. Jeg er sikker på, at vi nakker ham. Hvis vi dør nu, ikke? Så er det bare dumt. Yay! Vi vandt! Jason, vi skal lige have et billede. Det er sådan en tradition, vi har. Så skal man altid lige have et billede. GG. Kom, du skal lige bukke dig. Ja. Kan vi lige tage billedet? Nej. Er du klar? Kan du lige trykke på min knap? For jeg kan ikke... Jo, det er bare den her. Ja, men jeg kan ikke holde mit sværd. F2. Jeg kan ikke holde mit sværd. Jeg kan ikke holde mit sværd sådan der. Så gør det. Sådan der. Er du klar? Ja. Nice. Okay, klar. Go. Nej, jeg er ikke klar. Bare så nok. Jeg giver dig en chance. Okay. Nu lægger jeg igen. Det bliver unfair kill. Og sådan er det. Jeg kommer imod dig her. Nå, jeg går ind i din egen ild. Og nu er du lækker. Ja, jeg gør det igen. Det var som om, lige da der kom deathmatch, så var det som om, det lige restartede lidt. Nå, så bare dræn. Du lægger ikke nu. Nå, du lægger ikke. Jeg gør sgu da. Jeg lægger fucking meget. Så vandt vi. Vi vandt. Tusind tak fordi I så med, og vi håber I kunne lide den. Og husk nu, hvis I kunne lide videoen, så slap that like button. Og hvis I ikke kunne lide den, så vil vi gerne lige have skrive i kommentarerne,